kilder i maven. Det er dagen før dagen. Jeg hoppede ind på campingplads simpelthen lige for at få lavet godt op og få ordnet det sidste og være praktisk. For i morgen kl. 15, så sejler jeg for Hirtshals, og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg har lavet en lille feature, det hedder det ikke. Jeg har lavet en lille feature på Valder, som jeg lige synes, I skal se. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at optage lidt GoPro, mens jeg kører. Så har jeg simpelthen lavet sådan et bånd her, for at jeg sikrer mig, at den ikke bare lige falder af. Jeg stoler ikke sådan helt på den dag endnu, så nu skal der komme ind på en prøve, og det bliver meget spændt. Så nu skal der pakkes, og jeg skal gøre det sidste klar, og så er det afsted i morgen. Yay! Godmorgen! Ej, jeg vågnede bare mega tidligt i dag, og det er jo fordi, jeg glæder mig jo helt vanvittigt til at komme afsted. Jeg er næsten færdig med at pakke, man skal lige have det sidste på plads. Men jeg har lige ligget her til morgen og bare svaret på nogle kommentarer og beskeder, og jeg har lang vej nu, fordi hold op, der er mange, der har været søde og skrive god tur til mig. Så hvis jeg ikke lige når alle, så må jeg så lige have mig undskyldt. Men nej, jeg glæder mig! Lad os starte i kameratasken. Jeg har taget min f-stop-taske med. Jeg har begge mine R5'er. Jeg har også alle mine objektiver med. En 24-70'er, min 15-35 og så min 100-500. Grunden til, at jeg har taget begge husene med, det er simpelthen, hvis det skulle regne, så synes jeg, det er lidt irriterende at stå på dækket og skal stå og skifte objektiv, og man rigtig gerne vil fotografere for eksempel Færøerne, indsejling eller udsejling. Derudover har jeg lige taget stativ med os. Og nu når vi snakker stativer, så har jeg jo også mit lille Manfrotto, som jeg bruger til min iPhone. Så har jeg den her, som jeg kan spænde fast, hist og pist, og få indstillet også, hvis nu at det ikke kan stå. Derudover så har jeg mit lyd. Jeg har ikke lige det på lige nu, fordi jeg jo gerne vil filme det. Men ellers så er jeg begyndt at bruge 100% lydkittet her, ikke også? Og der er også mulighed for, når jeg er ude i vind og vejr, sådan så det bliver lidt mere behageligt for jer at lytte til. Og så har jeg lige en slingerslot. Der er også en lille lyd en her til iPhone. Jeg er ikke sådan specielt pjattet med den, men den tager okay i forhold til lyden, men den er rigtig dårlig, hvis du skal snakke samtidig. Så den bruger jeg kun, hvis jeg skal ud og lave nogle stemninger, hvor iPhone bare lige skal lave det. Uundværligt, det er min klikker, sådan så jeg kan tage billeder med min iPhone, når jeg står på afstand. Guld værd. Så til de mere personlige ting, kan man sige, det er jo personligt. Jo, det er jo personligt. Min computer er jo meget personlig for mig i hvert fald. Den følger mig tykt og tyndt. Så den skal selvfølgelig med, og min oplader og min AirPods, og så har jeg toilettaske, hårbørste. Så har jeg min lille pung her, eller min lille bæltetaske ting med pas og pengepung og ja, personligt papir. Så er der lidt shampoo og lidt skrub til ansigtet. Og så det, jeg snakker om, det er det er egentlig alt, hvad jeg har med af tøj. Lige nu har jeg, jeg har jo selvfølgelig et sæt tøj på nu. Og derudover så har jeg bare valgt at tage et par løse jeans, jakkenbukser. Jeg har lige en uldtrøje som noget ekstra. Jeg har en regnjakke, hvis nu at det også skulle være lidt regn. Og så lige et par t-shirter, lidt undertøj, og så har min halsdisser fra Buff. Min elskede uldhandsker fra Icewear, dem købte jeg op på Island sidst jeg var der. Og dem har jeg har brugt dem sindssygt meget. Jeg overvejer at købe et par mere, så jeg ligesom kan sige, at de her kan få lov til at være de vilde udenfor, og så har jeg måske et par, der er lidt pænere. Jeg tror, de bliver rimelig smadret med tiden nemlig. Så har jeg min elskede fra Tellerup. De gav mig jo en super fed hættetrøje her, og den har jeg ret tit på. Den er lidt oversize, og det passer rigtig godt til mig, når jeg lige tøffer rundt. Så også noget, der er super vigtigt, det er min hovedpude. Jeg kan ikke leve uden min hovedpude. Den er sådan en til 30 kroner fra IKEA. Den er så elendig, og den er så, jeg ved ikke om I kan fornemme det, den er så klumpet. Men ved du hvad, hver gang jeg køber mig en ordentlig hovedpude, så sover jeg simpelthen så dårligt. Og hver gang jeg tager den her til 30 kroner fra IKEA, så er jeg lykkelig. Men det her, det er sådan lige min lille pakke. Jeg har også klipklapper med. Det er også vigtigt for mig, synes jeg, at jeg ikke skal til i sko. Hver eneste gang, jeg bare lige vil gå en lille tur rundt på færgen, og jeg ikke skal ud, så er der selvfølgelig mine briller. Så det var det.
Nu kan jeg jo ligesom se, at der er rimelig meget vind fra Hirtshals af i dag, når jeg skal sejle. Og jeg er ikke særlig søstærk. Men jeg har købt de her tabletter. Det er ikke tabletter for Finland. Det er sådan nogle plaster, har jeg hørt, som skal sættes om bag øret. Så tænker jeg, nu må jeg hellere lige tjekke, hvornår det egentlig er, jeg skal tage det. Og så står der bare, at det er fra, at jeg skal tage dem, eller sætte det på 5 til 6 timer før afrejse. Og lige nu der er der altså 4 timer til jeg skal sejle. Så jeg er allerede forsinket. Det er lidt noget møg, men jeg skynder mig at få dem om bag ørerne, og så håber jeg, det virker. Så har jeg placeret det. Jeg er godt nok spændt på, om det skal blive der det skal blive der i 3 døgn, altså. Det ved jeg ikke hvorfor, men det stoler jeg bare ikke rigtig på, men jeg lover at give en feedback på, om det er noget, der virkede. Jeg plejer at tage de der god tur tabletter, men jeg er altid frisk på at prøve noget nyt, når det er noget, jeg ikke er så god til. Nå, som I kan se, så er den faktisk allerede faldet af. Den holdt en time, og that's it, så jeg stoler ikke rigtig på det, og går simpelthen tilbage til mine gode gammeldags piller, som jeg ved, hvad er. Og udover det, så har jeg de der på håndledet også, der går ind og trykker. Det bliver jo det. Altså, jeg tør simpelthen ikke at sætte en ny en på, og så ryger den af om en halv dag, og så er jeg ikke dækket ind på min 3-dages tur. Så det var bare allerede en feedback på det. Jeg havde først regnet med, at jeg skulle give en feedback om 3 dage på, hvor fedt det havde været. Men ikke lige for mig, men for andre har det jo helt sikkert virket, fordi ellers var det jo ikke på gaden. Så er eventyret i gang. Jeg er så glad. Jeg har fået startet Valter, og nu rykker jeg ellers bare ned til kajen. Jeg skal tjekke ind her kl. 1, og det er 2 timer før vi sejler kl. 15. Så lad os komme afsted. Ej, det er endelig nu. Her kan vi lige se lidt af de andre, der skal op på eventyr. Jeg synes altid, det er lidt spændende at se, hvilke type biler. Jeg er jo helt stor sokker for sådan nogle overlander trucks. En super vigtig ting, som vi skal huske, inden at man kommer ombord på færgen, det er, at man skal have lukket for gassen. Så ud med os og se at få det ordnet. Og det er simpelthen, den skal helt lukkes. Og af med regulator også. Så er der ventetid, og jeg kan simpelthen ikke forstå, at der ikke er flere biler. Jeg er sådan, what? Altså, jeg er sådan, virkelig what? Der er vitterligt næsten ikke nogen biler her. Så jeg er da meget spændt på, om det bliver en færgetur, eller ligesom under corona, hvor vi ikke var ret mange. Jeg er jo selvfølgelig også langt uden for højsæson, så det kan jo selvfølgelig godt være derfor. Men jeg undres bare. Nu venter jeg bare og venter. Okay, der er en række biler tilbage herovre. Så det er spændende, om jeg bliver den helt sidste række, og jeg har ingen, som I kan se her, jeg har ingen bag ved mig. Og de får lov til at køre nu. Det er sgu da bare pudsigt. Absolut. Sidste mand ombord, det bliver mig. Hold da op. Det er altså for vildt. Og tjek lige den bil, der kommer her. Den der. Den er fin. Jamen, det ender jo med, at vi bliver absolut de sidste, der kommer ombord på færgen. Wow. Efter cirka 10 minutter i kvarter, så blev det vores tur. Der er ingen tvivl om, de er i gang med at pakke færgen derop. Men rosinen i pølseenden, det blev jeg virkelig, altså som i seriøst. Hvem gider at blive valgt sidst? Men nu er vi på vej. Okay, spændende. Det tyder på, at jeg skal holde midt på sådan en bro opad.
Det er jo helt perfekt et eller andet sted, at jeg holder her, så kan jeg komme nemt ind og ud, når jeg også skal afsted igen. Nu skal jeg simpelthen bare op og finde min kahyt og få læsset af, og så skal jeg have filmet sejlindgangen. Der er gang i den hernede. Okay, ingen elevator. Så tager vi den der bare på slæb. Jeg er på dæk 5. Det er jo super heldigt. Det er jo her, hvor der sker det hele. Det skal være i 5:21. Så lad os komme afsted igen. Skal jeg lige give jer en lille tur i min store kahyt. Jeg har fået en, kan jeg se, med 4 senge, fordi at dem her, det er også mulighed for at slå ned. Men jeg har vælger bare at sove til venstre, og jeg kan mærke, det gynger lidt nu. Herover har vi toilet og bad, og det er mit helt eget. Det er luksus. Det er mega luksus. Og så er der ellers skabplads her, hvis man har brug for at opmagasinere noget, men altså, jeg har ikke så meget. Så det er her, jeg skal bo i de næste 3 dage. Jeg vil forresten lige vise jer værelse, kahyt hedder det nok nærmere, har sin egen fisk, så vi er helt unikke. Så ude på alle dørene derude, der står der vores fiskenavn og en tegning af den, og så når man kommer ind, så kan man simpelthen få et lille skriv om, hvad det er så for en fisk på flere sprog. Det synes jeg faktisk er lidt sjov feature. Nu skal I høre. Jeg sad og klippede alt det, I lige har set i går op i Skybaren. Jeg synes, videoen bliver for lang, hvis jeg skal fortsætte herfra og fortælle om hele færgen, om Tórshavn og hvad jeg ellers oplever, såsom at kaste op og være på forvirret morgentur, fordi at jeg troede, at jeg skulle op og se Tórshavn allerede første morgen. Der sker så meget andet, og jeg synes bare, at videoen bliver for lang, så derfor så har jeg valgt at beslutte mig for, her siddende i Tórshavn. Jeg lukker den der, og så laver jeg simpelthen i 2 dele. Så det håber jeg, I synes er i orden. Ellers er der ikke nok at ved det. Det er en beslutning fra direktørens side. Nej, jeg håber, I selvfølgelig vil være med på at lige se del 2 også. Men jeg vil simpelthen lukke den ned nu, og så vil jeg sejle til Island, og under Islandsturen vil jeg så klippe hele resten af færgeturen. Så det bliver det for indtil nu, så kommer anden del bagefter.